Hej alle sammen. Så er der lige en video igen, angående Sønder Hygum. Hvis ikke du har set den før, så kan du lige gå ind og kigge den første, vi lagde op. Der er det i hvert fald vigtigt, at du får spredt budskabet, fordi det der træft, det vil vi rigtig, rigtig gerne se så mange mennesker. Og ikke mindst maskiner til os. Så sådan lige lidt hurtigt, kort og godt. Jeg har fået nogle pokaler hjem til de to klasser, der nu er på rullefeltet. Stærkeste 50 kubik. 1, 2, 3. Sådan små nu. Så hvis du har en vild 50 kubikker af en knallert, vil jeg mærke det, så kan det blive en af dine, hvis du kommer og får den rullet til en sølle 50'er. Der kommer en anden klasse også, der hedder derover, det vil sige fra 50 op efter, om det er 200 kubik, du har fået mokket på din monsterblok. Det kører bare. Det glæder mig i hvert fald til at se, hvis det er. Så har vi lavet lidt andet. Flotteste OEM. Det vil sige, den flotteste originale knallert på hele træftet, den bliver kort for en lille vokal. Så har vi lavet den mest kreative. Det kan jo være Marie Høns, eller diamanter, eller guld, eller sølv, der er kommet på en knallert. Den kan vende den her. Så hvis du har et eller andet sindssygt stående derhjemme, du har været kreativ med, tag det med, udstil det, lad os se, hvad det kan. Topfartsdynoen, den der sikkert rigtig, rigtig mange er gammel her. Hvis du har en galknald, det kræver lidt kraft og nogle gange at slæve en høj gearing, så få sat de helt store remhjul på, så den kan komme op i høj gear. Så kan det være, det er dig, der løber med den i hvert fald. Så. Men sådan kort og godt, så ser det ud som om, at DK er ved at åbne op. Vi har fået noget sommer. Det bliver en rigtig sommer. Jeg er sikker på, at vi får en rigtig god dag. Jeg har fået stavlet nogle gutter med fra HH Powdertech. Jeg ved ikke, nogle af jer kender dem sikkert, nogle af dem kender ikke. Men vi kan da lige prøve at lige se en lille video om, hvad det er for noget, de går og laver. Så kan I lige prøve at få et indblik der. Vi hedder HH Powdertech. Vi holder til i Esbjerg, og vi tilbyder pulverlakering både til private og til erhverv. Vi laver mange knallerdele, vi laver mange scooterdele, vi laver mange motorcykeldele. Vi laver fælge til blandt andet biler. Hvis du skal have malet et stempel for eksempel til en cykel eller til en knaller eller en motorcykel, så klarer vi også det. Vi laver lamper, hvis du har noget, der skal smukkeseres op. Den 10.7. der vil vi være at finde nede til Sønder Hygum knallertræffet. Vi har en stand nede ved siden af GT-tunen, og hvis I har nogle spørgsmål, så kom endelig hen og snak med os. Vi byder ikke, og vi giver gerne en pris dernede, og så kunne det også godt være, at vi kom med en lille overraskelse. Vi ses. Yes, det var lidt introduktion ned for HH Powdertech. De kommer med. Jeg laver en stand med et telt, hvor de også vil stå og udstille nogle maskiner, og så lave noget råd og vejledning om alle det her fine pulverlakering, som de går og laver. Og gutterne fra VS Service, som går og skruer i Gammel Vestberg, de kommer også med og er behjælpelige hen ved rullefeltet og også laver en stand, hvor de udstiller. Han tager lidt Gammel Vestberg med at udstille, og han har lidt fedt grej selv, og ved at bygge en ny motor også uden at røbe for meget, men det kan være, den bliver udstillet dernede også, så det glæder mig meget til, den lag dernede, fordi det er nogle fede gutter at stå sammen med. Så. Og ellers, alle coronaregler og alt det holder vi sådan lidt på begivenheden. Der er et link nede i beskrivelsen, som du lige kan gå ind og kigge på ind over Facebook. Og husk nu for guds skyld at få inviteret alle dine venner. Få det delt på alle diverse knaldforum og alt det der, så vi kan få budskabet ud. Så sådan lidt kort og godt om, hvad der kommer til at foregå. Der er selvfølgelig rullefelt. Det koster en halv triller at deltage og få rullet sin knallert. Og ellers så er der en masse udstilling. Jeg ved, vi er ikke de eneste, der kommer dernede, så der kommer lidt andet at kigge på os. Måske bliver smidt op inde på begivenheden derinde, så man kan læse om det. Der kommer også en rigtig, rigtig fin Hayabusa, som har kørt noget drag med en 500 hest eller derovre på baghjulet. Han kommer også og udstiller. Det er en gut, det her Mogens. Rigtig, rigtig flink mand og rigtig dygtig drag race kører. Så
Han kan fortælle lidt om sådan en krabat der. Så kommer der alle mulige andre ting. Så er der selvfølgelig noget godt til ganen. Noget burger, noget pølser, noget brød. Og alkoholbevidning, det ved jeg, de søger lige pt. Så det kan være, man kan få en lille fadbrems. Og sodavand og alt det der, det vil op være styr på dernede. Så sådan hurtigt godt og godt, så bliver det en rigtig, rigtig fin dag. Og jeg tror, hvis vi er heldige, så har vi også været med os i hvert fald. Men det var sådan lidt dernede fra, hvordan der bliver med lidt opdateringer af det. Og så håber jeg virkelig, vi ses dernede. Husk nu at fordele budskabet. Så vi ses.